I dag skal jeg lave noget, som jeg tror aldrig nogensinde før er blevet lavet på dansk YouTube. Som jeg er helt sikker på, at der er ikke en eneste dansk FIFA-YouTuber, der nogensinde har lavet sådan en slags video her før. Jeg tror ikke engang, jeg selv har lavet noget, der bare minder om overhovedet, som I slet ikke. Look at this dude. I hørte rigtigt, vi skal altså lave en foot draft challenge. Og for jer, der kunne fornemme det, så var det altså en meget sarkastisk intro. Men anyway, snak om det. Lad os op direkte i gang. Lad os købe en draft her. Og vi skal altså tage information op. Altså, to be honest, det gør jo ikke den store forskel. Jeg tror bare, vi tager den her 4-3-3. Det er ikke noget, der betyder noget, kan man sige. Som sagt, vi skal tage den yngste spiller. Det vil sige, at jeg går selvfølgelig bare ind på spillerne og kigger, hvor gamle de er. Og problemet med det er selvfølgelig, det betyder, at jeg overhovedet ikke kommer til at kunne få nogen som helst icons, medmindre jeg kun kan vælge ren icons. Men indtil videre har vi Willian 88, og det er Dele Alli selvfølgelig 96. Han er by far den yngste her, så det er altså ham, vi tager. Så kan vi starte med at forlade angrebet med det samme med her. Og der kommer nogle spændende spillere frem. Det kunne, kan vide om det, hvem det er. Det må næsten være Coman. Og det er det også. Det er altså Kevin Coman, vi tager på venstre kanten. Fornuftigt kort trods alt her. Okay, det kunne næsten kun være en Inaki Williams, tænker jeg. Inaki Williams, han er fra 94. Det er rigtigt. Det er et rigtig godt kort også, vi har foran. Så det glæder mig faktisk til at prøve. Men det største problem er lige nu, at vi har absolut ingen links overhovedet. Og det hjælper det så heller ikke på, når vi ikke kan tage sådan en som Luis Figo her. Spørgsmålet er, det er nok en... Ja, det er sgu nok en Bernardo Silva alligevel. Okay, hvis faktisk ikke Bernardo Silva var så ung, men fair nok. Det er ham, vi tager. Det gode ved det er, at hvis vi så får noget Premier League hernede, så kan vi linke Bernardo Silva og vi kan også linke Dele Alli sammen. Og det er lige før, jeg tror det faktisk, fordi Guendouzi... Okay, der er så tre Future Stars kort. Okay, man kan jo så regne med, at de tre nok er de tre yngste her. Men spørgsmålet er, hvem det er. Det er ikke Savage. Indtil videre er det ham her, Awa. Det er, Guendouzi slår faktisk Awa, wow. Guendouzi er yngre end mig. Det føles faktisk lidt vildt at sidde og sige. Og så har vi altså Frenkie de Jong, han er fra 97. Okay, perfekt. Så får vi altså Guendouzi her. Går ind og linker de to Premier League spillere op, så det er bare perfekt. Vi hopper så over til den næste spiller her. Forhåbentlig kan vi få endnu et link. Det vil ikke være så dårligt igen. Kan vi vide, hvad vi er ude i her? Måske en Verratti? Vil min umiddelbare bud være, det er faktisk en Kondogbia, okay? Lige et år yngre end Verratti. Næste bakken her. Okay. Kan vi vide, hvad det her? Der har jeg sgu ikke rigtig nogen idé. Er det en... det er enten Telles eller Alaba. Jeg kan se, Alaba, han er fra juni, og Telles er fra december. Så derfor er Telles altså den yngste spiller. Så ham tager vi. Han har brasiliansk link, så måske kunne vi være heldige at få noget i den duer der, mand. Nu må vi se, for eksempel sådan Militao vil passe perfekt den her. Det blev det så ikke. Det blev i hvert fald i stedet for sådan fem. Jeg tror alle fem spillere her faktisk er sådan forholdsvis gamle. Der er ham her. Okay, Valdes. Well, okay. Hvis vi forestiller en Premier League herovre i højre side, så er det faktisk fint. Vi kan så ikke engang vælge nogle Premier League spillere. Well, goddamn. Vi har en 95 her. Okay, det kunne nok godt være ham, vi skal vælge. Og det er det altså også. Spansk link dog, så hvis vi nu får ham herover, så har vi faktisk et lille gul link. Og så lige en Premier League højre bakke at slutte af på herover. Det vil være perfekt. En Wan-Bissaka. Jeg tror ikke, at det vil være dumt at få ham. Han er fra 97 faktisk. Perfekt. Han er den yngste spiller, der er her. Det er jo perfekt. Han passer jo så godt ind på den højre bakke der. Så det er bare genialt. Og så skal vi altså have en keeper ind her. Og... okay, ja. Vi får så Caballero og Gomez. Det er sådan nok de to ældste spillere, der findes. Okay, det var lidt ondt at sige. Men vi har en 90'er her indtil videre. Og en 93'er. Okay, Karius er faktisk kun for 93. Så får vi Luis Karius ind. Altså, hvad? Ja, okay. Og så skal vi have taget bænken herude. Lad os bare tage dem hele vejen hen fra starten af. Målmanden, 94'er, vi har to 94'er, ham her, han er fra 11. Eller han er fra den 11. måned, og ham her, han er fra den 6. måned. Det er vel til at sige, at det er ham her, hvor blev han af? Ham her, det er ham her, Bruno Valletta, vi skal vælge. Det hjælper ikke rigtig noget. Han er fra Ajax, hvis vi nu havde fået sådan en som De Ligt, eller hvad hedder det, De Jong dernede, så kunne det jo godt have fungeret, men ja, det kan så være ligegyldigt nu. Det kan være, måske kan vi få dem her, når vi skal vælge nogle forsvarsspillere, eller ikke. Det ligner indtil videre en Semedo, og det er det også. Det er altså ham, vi tager. Ja, ham kan vi ikke rigtig bruge til det helt store, faktisk, så vi springer bare lidt og elegant videre i stedet for, her. Well, meget ironisk, så det er nok ikke Ashley Young, vi skal vælge her, og det er heller ikke Cahill eller Valencia, det er faktisk tre, what? Okay, alle fire spillere her er for 85, okay, og så Lala, han må vel være sådan 90'er, ja, 91 er han fra, så
Det er sådan set også det bedste kort, men problemet er, at vi får nok ikke rigtig plads til at sætte ham ind. Man kan sige, at han har selvfølgelig det franske link med Guendouzi, men det nytter ikke så meget, når vi allerede har en Wan-Bissaka, der får link med to af spillerne. Det er han her til gengæld. Det kunne godt være en Gnabry måske, 95'er. Eller en Lemar, han er fra november, og Gnabry er faktisk fra juli. Okay, så er det Thomas Lemar, vi vælger her. Han har da linket herop. Ja, det var faktisk ikke dumt, fordi han får linket med både Naka Williams og Kondogbia. Hvis sådan Kondogbia ikke er fra Frankrig længere, fordi så har de fået et grønt link. Det havde været fuldstændig perfekt at få der. Okay, fair nok, vi hopper videre til... Okay, slutspiller, det kan sådan set være... Wow, der er en fra 77 her. Holy fuck. Ellers har vi en fra 87. Det er ham her, Holmes her, så det er ham, vi tager. Vi hopper lidt elegant videre. Lad os bare springe derover. Okay, dude. Kan vide, om det er en Vinicius Junior. Indtil videre har vi en Mbappé 98. Vi har en 95 af Kluivert. Okay. Han er fra maj af. Så vi har Vinicius Junior fra 2000. Vinicius Junior, han er født i år 2000. På overvej, at der findes spillere i FIFA nu, der er fra år 2000. Det synes jeg er fuldstændig vanvittigt at forholde mig til. Men det er perfekt, for tager vi ham, fordi det er et vanvittigt godt kort. Og smækker op på venstre ving der. Og han er også brasilianer, så han linker op med Telles. Det er perfekt, det der jo. Endnu spiller her. Vi skal vælge... Okay, måske en Sané vil nok være mit bud her. Eller Atal. Okay, aldrig hørt om ham, men fair nok. Sané, han er fra januar af, og ham her, Atal, han er fra maj. Så det er altså Atal, der er den yngste spiller. Det kunne altså være fedt at få Sané ind. Ikke at... det har gjort en stor forskel. Jeg kunne ikke rigtig sådan sætte ham ind nogle steder, hvor det passer. Men fair nok. Næste spiller... Okay. Julian Brandt er det højst sandsynligt. Han er fra, fra 96. Det er Julian Brandt. Det er faktisk ikke det værste. Rigtig godt kort. Og det er altid, man kan skifte ind, hvis det nu er, kan man sige. Så det er faktisk fornuftigt nok. Mangler kun, hvad er det, 4 spillere her, tror jeg. Okay. Det kan næsten kun være en Felipe Andersson. Eller en Torgan Hazard. Ja, det er faktisk... det er faktisk, hvad hedder det, Felipe Andersson, der... Eller med mindre selvfølgelig, at Sanchez... Det har jeg nok ikke regnet med, nej. Det er faktisk Felipe Andersson, der er den yngste spiller. Her har vi til gengæld måske Sturridge, 89. Og vi har også ham her, Calderim. Han er faktisk fra december, og Sturridge er kun fra september. Så det bliver ham, som vi vælger. Jeg tjekker ikke sådan lidt, så jeg håber ikke, at nogen af jer tænker, at det var snyd, jeg ikke tjekkede ham. To spillere endnu, Ja, nok Cancelo 94, så ja, det er det også. En spiller endnu til at vælge her, og det bliver indtil videre Carvajal. Og det bliver også Carvajal. Han har tænkt sit højre bak fra den spanske liga, men hvad hvis man sætter ham herinde? Det giver faktisk lidt bedre kemi. Okay, det bliver holdet sådan her, som vi kommer til at stille op. Det eneste, jeg lige har gjort, det er bare, at jeg har sat Semedo ind på venstrebakken i stedet for... Hvem end vi havde der før, det var Alex Telles, fordi det gav faktisk lige en lille smule mere kemi. Så ja, jeg ved ikke, om der er andre ting at gøre ved det. Hvis der er, så har jeg fuldstændig misset det, og I'm sorry. Det er sådan her, vi gør det. Holdet ser... Men altså, hey, hvad ellers kunne man forvente af en yngste draft challenge? Jeg skal selvfølgelig også lige have valgt en træner her, og man kan ikke... Okay, altså jeg ville måske have gået ind og se, hvem der var yngst her, men det kan jeg sgu ikke rigtig se, så to be honest, jeg tager bare den, der giver mest kemi. Det gør ham her, Pepe her, altså han giver 78 kemi, han giver 2 kemi ekstra, ikke det bedste, men altså, okay, vi får i alt 78 kemi og 87 vurdering, og det bliver altså en 165 rated draft. Woohoo. Anyways, det jeg kommer til at gøre, det er, at jeg går ind og tager en enkelt kamp med holdet, og højst sandsynligt taber den kamp, men det er bare for at prøve holdet af, fordi så er der lidt mere til videoen end bare en draft challenge. Om jeg taber eller vinder, det er ligegyldigt, jeg spiller bare en kamp med holdet. Så ja, lad os hoppe ind og se, hvad der sker. Holdet vi skal møde ser således ud her. Ja, det er så 192 rated draft med 4 icons på. Ja, det er der skal nok gå rigtig meget vores vej, hvis vi skal vinde den kamp her. Jeg tror lige hurtigt, det vi gør, det er, at vi smider... hvordan kan vi gøre det her? Hvis vi nu tager... en Valdez ind i stedet for Carvajal, og så måske Lala ind i stedet for Wan-Bissaka, og så tager vi Julian Brandt ind i stedet for Dele Alli. Det er en god bold. Det er en god bold, det der. Frem til Naka Williams, han går med målen, vi prøver at chip over ham, og den går altså ind. Come on, get in. To vanvittige gode bolde. Det første, det var lige Julian Brandt i løbet, og han splitter forsvaret af med en fantastisk bold til Naka Williams, som... kynisk, som altid, chipper den bare stille og roligt over Yashin der. Der er absolut ingenting at komme efter. Ej, ikke kick-off, please. Den går lige forbi målet, den der. Det er sgu
godt spillet. Sancho har alt for meget plads ud på den kant, og indlægget der, ja, der er ikke så meget at gøre der. Så det er utroligt, hvordan det faktisk er bare at løbe igennem forsvaret. Det er jeg sgu ikke helt tilfreds med, men ja, sådan er det. Vi ser ham. Ja, det er en god bold igen i dybden. Vinicius Junior her. Hvorfor tager han så langt det trick? Okay, vi har den endnu. Kommer der til Julian Brandt. Ah, come on. Hvorfor tager han så langt det trick? Det var overhovedet ikke det, jeg bad ham om der. Oh shit, så er der meget plads. Ej, jeg ser ham. Det er utroligt. Det er utroligt, han kommer igennem der, fordi jeg ser ham hele vejen. Men jeg ved sgu ikke, hvordan jeg skal dække ham op. Piss os. Vi skulle have kommet foran lige før til 2-1. Ja, hvorfor ikke? Julian Brandt her med bolden. Kan han komme ind til skud? Det kan han faktisk godt, Julian Brandt. Ja tak, gør det til 2-2. Huha, jeg føler vores spektro, vi kan bare ikke finde ud af at forsvare. Fordi hold kæft for spilleren sig nemt igennem mig, og hold kæft for spilleren mig nemt igennem ham. Men der kommer nok til at komme mange flere mål i den kamp her. Men fair nok, vi kommer på 2-2. Ja, vi ser ham. Og vi ser Julian Brandt videre. Julian Brandt. Skal det være 3-2? Jeg bliver sgu lidt snydt, at han tager målmanden ud der. Vi har den dog igen. Kommer ind til Inaka Williams. Ja, der sætter han mig. Det må jeg indrømme. Godt lavet. Oj, Vinicius kommer til målet der. Julian Brandt gør det til 3-2. Var det også der gav den op der? Fordi så tror jeg, mit modstander er blevet ramt ret hårdt af kickoff der. Men stadigvæk. Vi spiller os super lækkert igennem, så der er altså ikke noget at komme efter der. Julian Brandt nu, er det hans andet mål i kampen her? Det tror jeg i hvert fald, man kan indrømme. Man kan ikke komme ud, når han har spillet godt. Ja, hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Stikker Bernardo. Det var ikke Bernardo Silva, det er Inaka Williams. Ui, ligger den ikke til Vinicius Junior? Forslutning et sted, men Yashin snupper den altså for ham. Ja, hvorfor ikke bare prøve skud med Inaka Williams ud fra? Fuck, den mand, han er gal. Ej, sindssygt, det er et vildt kort, det der sidder jeg og siger, og jeg har ikke, altså okay, det kan godt være, at jeg sidder og siger det, men det er fordi, jeg ikke har prøvet bedre kort i år, okay, ikke hate, men hold kæft, hvor er det godt sparket ind, det der. Ah, den gode gamle kickoff, kommer til afslutning der. Karius redder mig heldigvis fra den onde kickoff-forbandelse. Okay, det der, det var meningen, det skulle være en aflevering på tværs over midten. Skal vi se ham, Vinicius derude. Han er stukket afsted, han er fucking hurtig, mand. Hold nu kæft. Indlægget der, finder den bagerst. Det er stærkt. Come on, vi skal bare lige fortsætte der. Okay, vi får heldigvis bolden med. Ser en Julian Brandt, stikker den videre til Vinicius Junior. Skal vi lukke og slukke kampen her? Der bliver egentlig bane Vinicius. Lille lækker dragback og et fantastisk spark til at sætte os til at, ja, jeg kan ikke finde ud af at snakke, fuck that, til at sparke os i front til 5-2. Ej, det er lækkert lavet det der, og den der afslutning, altså den kan jo ikke sidde bedre, come on. Okay, så jeg tror, at det vi fik der, det er, hvad man kan kalde et vaskeægte rage quit fra min modstander. 5-2 vinder vi altså her, og hvis I lige kunne komme frem med sådan en confirmation, skærmen, tak, så ikke bare, at det var mig, der blev disconnected her. To kasser af Julian Brandt, to kasser af Inaka Williams og et enkelt af Vinicius Junior, og så også to assists af Julian Brandt, et af Guendouzi, et af Kondogbia og et af Vinicius Junior. Jeg tror ikke, man kan komme udenom her, at Julian Brandt var vanvittig for os i den kamp her. Generelt hele holdet var faktisk rigtig godt, jeg var rigtig tilfreds med mit angreb, selv fucking, Bernardo Silva, som var bare helt almindelig kort. Selv han spillede godt. Så ja, det må jeg sige. Det var ikke dårligt. Og inden vi runder af, så kan vi lige se holdet en aller sidste gang her. Det ser således ud. Det eneste, som sagt, vi gjorde anderledes, når vi faktisk gik ind i kampen, det var sådan set bare, at vi satte ham her, Valdes, ind på centerbakken, og så havde vi Julian Brandt inde på offensiv midt, og så skiftede vi også Wan-Bissaka ud selvfølgelig. Jeg kan ikke engang huske nu. Var det ikke Lalla, vi satte ind i stedet for at... Eller var det Cancelo? Det kan jeg ikke engang huske nu. Okay, whatever. Det væsentlige er altså, at vi vandt kampen. Men ja, det bliver så det for den her Foot Draft Challenge her. Igen, ikke det mest originale. Jeg har nogle flere idéer liggende, hvor jeg tænker, det kunne være rigtig, rigtig fedt at prøve at lave. Men det kommer på et senere tidspunkt. Jeg vil bare lige høre først og fremmest. Altså, er det her noget, I kunne lide at se? Synes I, det var cool? Også selvom, jeg ved, Foot Draft
challenges, det er noget, der er, altså det er så oversaturated efterhånden. Fordi det er bare de samme challenges, som man har set om og om igen. Men alligevel, så synes jeg sgu, det er meget sjovt at optage den. Altså hvis det er sådan, at jer, der sidder og ser dem, tænker, ved du hvad, Crafts, det var sgu egentlig meget sjovt, også selvom det ikke rigtig er noget originalt, jamen, så kan du lige så godt fortsætte med at lave det. Så lad mig høre jeres mening omkring det ned i kommentaren. Udover det, så er der sikkert at sige en tusind tak, fordi alle som alle sammen, hvis I nød videoen, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på videoen. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.